Jakob, hvad tænker du om det her? Jeg voldsom ærgelse over, at vi taber. Og vi taber også fortjent til et FCK-hold, der er bedre end os i dag. Når man så alligevel kommer foran 1-0 øh, på et fremragende mål af AK, og man øh, er ni minutter fra øh, at vinde herover, øh, så er man rigtig, rigtig ærgerlig. Også fordi jeg synes, øh, da FCK får udligningen, der er vi egentlig i meget god kontrol. Øh, så meget kontrol, som nu kan være herinde i parken øh, mod FCK, som, som jagter en scoring. Men det var faktisk en periode, hvor vi, hvor vi følte at vi kunne være med, og der kom nogle aflastningsangreb, der kom nogle aflastningsomstillinger. Så er det selvfølgelig med, med stor bitterhed og ærgelse at, øh, at dommeren peger på pletten. Netop der var dommeren peger på pletten, den situation er. Ja, men jeg er egentlig træt af at snakke om dommer øh, Men når du spørger situationen et, jeg synes ikke, der er straffesbakker 2, det er indiskutabelt ikke ind i feltet. Hvad synes du alligevel om præstationen af? Er du glad for den? Bortset fra, at vi mangler et udbytte. Det er klart, at så så har vi lagt nummer 5, og så har vi været meget tilfredse øh, med præstationen i dag. Øh, jeg synes i de solgte sig selv så dyrt som overhovedet muligt. De kæmpede alt, hvad de kunne. Jeg vil gerne slå fast, det var en fuldt fortjent FCK-sejr. Men øh, vi gjorde, hvad vi kunne i dag, og øh, der har været andre kampe, hvor jeg har været mere. Øh, skuffet over præcisionen end jeg end jeg var i dag, øh, så øh, så overall, en en mandfolk indsats, hvor vi tager til et bedre hold, men hvor vi var ufatteligt tæt på at og faktisk at vinde herovre.